Den 2. august 2022, der trådte Danmarks nye barselsmodel i kraft. Det er en såkaldt 24-24-model, hvor at begge forældre som udgangspunkt har 24 ugers betalt barsel efter barnets fødsel. Og 11 af de her uger, de er øremærket til hver forældre, hvoraf de sidste 13 fortsat kan overdrages frit mellem forældrene. Den her nye barselsmodel, den kommer i kølvandet på EU's orlovsdirektiv fra 2019, der bestemmer, at begge forældre som udgangspunkt skal have 9 ugers øremærket barsel, uanset køn. Og det er et direktiv, som de fleste af de danske partier, i hvert fald mange danske partier, oprindeligt var imod. Velkommen til Kærlighed over alle grænser. Mit navn er Line Christoffersen, og sammen med mine gæster her i studiet i dag, skal vi snakke lidt om emner relateret til EU og ligestilling. Og med mig i dag, der har jeg dig, Kira Rig Peter Hansen. Du er medlem af Europaparlamentet, hvor du sidder for De Grønne og Europæisk Frie Alliance, hvor du også sidder som stedfortræder i udvalget for ligestilling og kvinders rettigheder. Ja, velkommen til. Tak. Og siden af dig, der står du, Anna Berg, og du er nyligt konstitueret direktør i Kvinderådet, og tillykke med det. Tak. Tak. Og Kvinderådet, det er jo en organisation, der arbejder med at forbedre kvinders vilkår og arbejder for at skabe mere ligestilling, både nationalt og internationalt. Ja. Så tak fordi du kom. Tak. Kira, vil du ikke starte med lige at fortælle lidt om, mere konkret, ganske kort, hvordan du arbejder med ligestilling i din position som europaparlamentariker? Jo, som du sagde, så er jeg suppleant i udvalget for kvinders rettigheder og ligestillingsudvalget, som vi kalder det i daglig tale. Jeg er også en af de to ordfører for De Grønne på nuværende tidspunkt. Så mit job er både at forhandle med de andre om, hvad skal vi tale om? Skal vi tale om fertilitet, ligeløn, ligestillingsorganer eller noget flere? Og så er der også helt konkret lovgivning, vi sidder og forhandler. Det kunne være barselsdirektivet eller lønåbenhed eller anerkendelse af regnbuefamilier. Så det er lidt, som man kender det hjemme fra Danmark. Klart. Og det er en bred vifte af ting, man kan komme ind på, og som du også har en mulighed for at navigere lidt i, hvad det egentlig er, der skal på dagsordenen. Så det kunne også være rigtig spændende at høre dig, Anna, hvordan du sådan måske mere nationalt kan arbejde med ligestilling i din position i Kvinderådet. Ja, altså, og det som Kvinderådet, kan man sige, har næsten 50 medlemsorganisationer, som på forskellige måder er optaget af ligestillingsspørgsmålet. Nogle af dem meget specifikt, fordi de for eksempel driver krisecentre, andre fordi de organiserer rigtig mange kvinder i en fagforening. Så vi beskæftiger os med ligestilling rigtig bredt, sådan typisk i sådan tre søjler, plejer vi at sige. Den ene handler om kvinders repræsentation i forskellige organer og lag i samfundet. Det andet handler om ligestilling på arbejdsmarkedet, og det tredje handler om vold mod kvinder. Så det er ligesom de tre sådan, hovedsøjler, vi politisk arbejder indenfor. Og det gør vi ved jo at forsøge at påvirke de politiske processer, der er i Danmark, altså på Christiansborg og også kommunalt, men vi følger selvfølgelig også, hvad der sker nede i EU, fordi vi ved, at det er derfra rigtig meget af vores ligestillingslovgivning kommer fra. Klart. Ja. Og nu fortæller du selv om de her tre søjler, ja. Men er der noget, kan man snakke om, ud fra dit perspektiv, hvad for et ligestillingsfokus, der er allermest vigtigt i dagens Danmark i dag? Altså jeg synes, at det er rigtig vigtigt at have sig for øje, at vi ikke er i mål med ligestillingen i Danmark endnu, selvom vi er nået rigtig langt i forhold til at sikre, at alle har lige muligheder og de samme rettigheder, så synes jeg, det er meget tydeligt, at vi stadig har et samfund, som er præget af nogle normer, der på alle mulige måder begrænser, hvordan vi kan leve vores liv, og som skaber ulighed og undertrykkelse. Og det er lidt sådan en myte, som der tit er brug for at blive aflivet i Danmark, at vi har ligestilling. Det har vi måske på papiret, men når vi ligesom kigger ud i verden, så er der stadig rigtig meget forskel og rigtig meget ulighed, også i Danmark. Det synes jeg er vigtigt hele tiden at tale om. Ja. Helt sikkert. Og det er også det, der er lidt spændende, fordi at når man kigger på World Economic Forums årlige Gender Gap Report, så man i 2022, at Danmark faktisk lå på en 32. plads, ja. Hvilket er både lavere end vores nabolande, vores nordiske nabolande, men også lavere end lande som både Albanien og Burundi. Så Kira, det kan være, at du kan måske pege lidt på nogle af de steder, hvor at Danmark halter særligt bagefter, også relativt til nogle af både de europæiske lande og nordiske lande. Ja, og det er jo, jeg tror, det er et svært billede at opgøre, fordi vores
løngab er for eksempel markant højere end det, der er i Polen. Til gengæld er der flere kvinder, der deltager på det danske arbejdsmarked, så det er også lidt, altså jeg tror, man bliver nødt til at se på helhedsbilledet af de enkelte lande. Så jeg tror, der hvor vi også kan se, når vi kigger på LGBT-området, så er det, at vi for eksempel ikke har fået forbudt omvendelsesterapi, altså hvor man prøver at tvinge folk til ikke længere at være homoseksuelle og transkønnet, hvor vi halter lidt bagefter. Og så har det jo i mange år været barselsområdet, hvor vi også har, især blandt vores nordiske kollegalande, haltet bagefter. Klart. Og det er også det, der er lidt spændende, for det er også det, vi skal snakke en del om i dag, nemlig det her med barselsområdet, hvor at Danmark traditionelt har haltet en del efter i forhold til at give fædre særligt rettigheder. Nu er det jo et år siden, næsten i hvert fald, at direktivet eller den nye model trådte i kraft i Danmark. Og derfor er der også begyndt at allerede blive lavet lidt effektundersøgelser. Og blandt andet den her effektundersøgelse, der er udgivet i marts af Ingeniørforeningen IDA, som viser, at blandt deres medlemmer i hvert fald, der er der en flot stigning i planlagt fædrebarsel, der er gået fra de her 9,5 planlagte uge til 13,5 planlagte uge. Og det overstiger jo de 11 øremærkede, hvilket kan tyde på, at i hvert fald på det område, er der måske den ønskede effekt at hente. Men Kira, det kan være, at du kan uddybe lidt, om man så allerede nu kan snakke om effekterne, og hvad er det egentlig for nogle effekter, man skal måle på, fordi det her med, at fædre tager lidt over den øremærkede barsel, er kun en af de effekter, der man ønsker at få ud af den her nye model. Ja, og for mig at se, så er der i hvert fald to store mål med det. Altså det ene er at give far mere plads til også at være i sit barns liv, og få en mere ligelig fordeling af, hvem der tager omsorgsopgaver i hjemmet, og give plads til, at fædrene også kan være der for deres børn og kunne få lov til at gå hjem og være en del af barselen og opvæksten. Og så den anden del, det er jo det er for mig at se i forhold til lønnen og løngabet. Fordi vi kan se det især af barselen, der gør, at kvinder kommer bagud på lønniveau. Og der bliver det jo spændende, om den her nye, mere lille fordeling så kan komme det i mål. Jeg tror, at det vi skal være opmærksom på, det er så også at kigge på, at det ikke kun er hos Ida, at det sker for eksempel. At det også er nogle af det vi kan se, at det tit er de steder, hvor du har meget mandsdominerede faggrupper, at der har man i forvejen ikke så gode barselsvilkår, fordi det har kvinderne forhandlet hen i det offentlige, så at man ligesom sørger for at få overenskomsterne til at følge med. Det håber jeg i hvert fald, at vi vil se, at faggrupperne vil tage op. Tak. Og nu hvor vi snakker om barselsdirektivet, så har vi faktisk spurgt Katrine, som er gravid på nuværende tidspunkt, om hvilke udfordringer hun har oplevet omkring indførslen af det her direktiv, og særligt måske i hendes omgangskreds. Så prøv at se med her. Jeg kender en del bekendte, som har været meget sure og fortørnet over den her nye lov. Men det har igen været uden helt at have oplevet, hvilken effekt den har endnu. Jeg kender endnu ikke nogen, hvor at det decideret vil skabe altså kæmpe problemer for dem. Jeg tror mere, at det er et spørgsmål om, at jeg kender nogen, der føler deres personlige frihed til at vælge, at den er blevet inddraget af staten nu. Og jeg tror, jeg har det sådan, at i den perfekte verden, så var der ikke brug for kvoter, og der var ikke brug for at få de her regler, for at folk kunne opnå større ligestilling. Men jeg er den overbevisning, at man er nødt til at tvinge nogle ting igennem til at starte med, inden at det bliver en normal ting. Så Katrine har altså oplevet en del utilfredshed blandt nogle af de her forældrepar angående statslig indgriben på barselområdet, og i det her tilfælde jo mere statslig indgriben i hvert fald, for vi havde jo øremærket barsel til at starte med os. Men Anna, hvad tænker du? Kan man ikke stole på, at forældrepar selv kan fordele den her barsel på en hensigtsmæssig måde, og i så fald er øremærket barsel så overhovedet nødvendigt? Altså jo, det mener jeg sagtens, man kan stole på. Og jeg synes jo også, vi har lavet en ordning, som faktisk bedre giver mulighed for ligesom frit at fordele det, fordi man har givet forældrene præcis de samme rettigheder. Jeg synes, jeg kan kende, hvad hun siger. Altså debatten var virkelig heftig, da direktivet skulle implementeres,
i Danmark, og der folk var virkelig sure, og det er klart, det rykker på noget sådan helt grundlæggende inden i folk, når det handler sådan om at føde børn, tror jeg. Men man glemmer ligesom tit, at der var, som du siger, øremærket før 14 uger til mor faktisk, og der er aldrig ligesom rigtig nogen, der snakker om, at det var en indgriben i nogens ret til selv at bestemme, når det kun er kvinder, det handler om, det er kun, når det er mænd, og det bygger på en eller anden måde på en antagelse om, at de her mænd ikke rigtig er interesseret i at tage den her barsel. Og det har jeg bare tit tænkt, at hvis det var mig, der var mand og far i 2022, så ville jeg faktisk blive en lille smule sådan fornærmet over sådan den antagelse, at jeg fik børn uden nogen som helst interesse eller evner til ligesom at kunne drage tilstrækkelig omsorg for dem. Ja. Helt sikkert. Det giver rigtig god mening. Og nogle af de argumenter, der også har været i debatten, det er jo også modargumenter til det her med statslig indgriben, er også, at forældre på nuværende tidspunkt måske slet ikke har det her frivalg, fordi at der er nogle strukturer og nogle normer i samfundet, der også gør, at det er typisk af dem med højst løn, der vil være den, der fortsætter på arbejdsmarkedet. Og traditionelt set i Danmark er det mænd, der har det. Må jeg tilføje til det egentlig bare, være, fordi jeg kan huske i 2017, der lavede Rockwoolfonden, tror jeg, sådan en undersøgelse, hvor man kiggede på, hvad sker der ligesom med husstandens samlede økonomi, hvis man begynder at dele barslen mere lige. Og der er helt gennemsnitligt, hvis far tager en uges barsel fra mor, så stiger den samlede husstands indtjening med 14.000 kroner om året. Fordi at jo mindre barsel mor tager, jo mindre bliver hun så at sige straffet økonomisk på arbejdsmarkedet bagefter, men det har ikke nogen økonomiske konsekvenser for far at tage mere barsel. Så jeg forstår sagtens, hvordan det ser ud, når man sidder hjemme. Jeg har selv været på barsel og delt den lige med min kæreste, hvad hedder det. Og vi sad jo også hjemme rundt om køkkenbordet og regnede, og hvordan kan det her gå op, og hvordan skal vi ligesom lægge den, så det giver bedst mening. Hvad hedder det? Men det er bare for at sige, at man glemmer at medregne, hvad det koster kvinder at holde barsel, når man sidder der rundt om køkkenbordet og snakker om det. Det er også en helt vildt spændende undersøgelse. Ja. Tak for det. Der har også været en del snak om i forhold til det her med frit valg. Om det giver mening at indføre en form for solnedgangsklausuler på de her ligestillingsspørgsmål, for eksempel med barsel, som man for eksempel kunne forestille sig et bud på en solnedgangsklausul. Det vil være, at man, når man har opnået en form for ligevægt i fordelingen af barsel, så fjernes reglen igen, og så kan man snakke om, at der rent faktisk er frit valg. Er det noget, man har snakket om, drøftet i Europaparlamentet i de her forhandlinger? Mig bekendt diskuterede man det ikke i forhold til barselsdirektivet. Vi diskuterede det på EU's kvotedirektiv, eller diversitet om diversitet i bestyrelser, som vi kalder det, hvor der er en solnedgangsklausul. Jeg tror ikke nødvendigvis, jeg synes, det giver mening at gøre på barsel, både fordi jeg tror, at den solnedgangsklausul så skal lægge 20 år frem i tiden i hvert fald. Og også fordi, at det jo altså, på sin vis også er en offentlig individuel ydelse, og der synes jeg egentlig, det er meget godt, at vi sidestiller kønnene. Klart. Anna, der har også været en del snak om de her situationer, hvor mænd, som har fået barsel og øremærket barsel, vælger ikke at tage den, som dermed så frafalder familien, fordi at den kan ikke overføres til kvinden som alternativ, som der kunne hed til. Ja. I sådan et tilfælde, så er det jo primært barnet, det går ud over, som skal tidligere i daginstitution, og som jo også er nogen forskning på, at man helst skal vente så længe som muligt med. Men det er jo en måde, man kan tænke barnet ind i den her ligestilling mellem forældrene, men hvordan har man tænkt børnenes tag ind i den her ligestilling? Altså, jeg synes, at barnets tag står meget sådan centralt i en ligestilling, en ligestillet barselsorlov, fordi det er jo helt klart at til barnets bedste at have mulighed for at danne meningsfulde, nære relationer med begge sine forældre helt fra start. Så på den måde synes jeg, at barnets tag ligger sådan helt centralt, hvad hedder det, i den ligestilling. Altså sådan, at det er godt for børn at have nære relationer til begge sine forældre. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Og så forstår jeg også godt, at der for nogle familier kan være nogle omstændigheder, som gør, at det kan være svært at tage den øremærkning. Og det må man jo så finde ud af i den familie, hvordan man løser det bedst muligt. Og der er jo også nogen, der taler om, at man skal have udvidet sig det antal af uger, som man kan dele, sådan så at barnet ikke skal, tidligere i institutionen. Så skal man jo så bare være meget opmærksom på, at så ryger en del af de ligestillingsgevinster
som der er ved en mere ligestillet orlov, hvis man gør det. Men det er en måde at gøre det på. Så i forhold til solnedgangsklausuler, så tror jeg, det er vigtigt, at vi bliver ved med at tale om det som en rettighed. Og jeg synes som udgangspunkt ikke, at man skal tage rettigheder fra folk, også selvom de ikke har brug for dem. Det kan være, at de får det en dag. Og jeg synes, mange af de mænd, som arbejder især sådan håndværksfagene og industrifagene, har sagt, at vi har faktisk brug for at kunne gå til vores arbejdsgiver og sige, at jeg skal tage det her barsel, fordi ellers så frafalder det. Mm. At det er et vigtigt argument for dem, altså en vigtig ret for dem at have, fordi nogen jo arbejder på arbejdspladser, hvor det slet ikke er normen, at mænd gør. Og så det synes jeg ville være rigtig ærgerligt at tage den rettighed fra dem. Og jeg tror, det er en større gruppe end den anden. Ja. Helt sikkert. Ja. Så måske også, at reglerne mere skal ses som noget understøttende til de rettigheder, der er, og som skal beskyttes. Ja. Ja. Det er rigtig god mening. Og som du også var lidt inde på tidligere, Kira, så snakkede vi om, at der var nogle erklærede formål med det her orlovsdirektiv, som til dels var at tilskynde til ligestilling mellem mænd og kvinder i hjemmet, og til dels til at tilskynde til mere ligelig fordeling af løn på arbejdsmarkedet. Så det har ligesom det her tosidet, hvor det både til dels handler om hjemmet, og til dels handler om arbejdsmarkedet. Men der er også, som vi også var lidt inde og snakke om, der er noget forskning fra særligt 2013, der viser, at når kvinder tager barsel, så falder deres løn på 30% efter første fødte barn. Og det er et lønniveau, der holdes i en par år, og så stiger det, men kommer aldrig op og når mandens niveau efterfølgende. Og samtidig så er mandens lønniveau, det er konstant i den her periode. Så man kalder det også motherhood penalty. Men ved de her 11 ugers øremærket barsel, er det nok til at ændre på den her tendens? Jeg tror, det er med til at få os noget af vejen. Det er interessant, at du var lidt inde på det, vi ser jo også, at mænd jo bliver betragtet som dygtigere, efter de har fået børn. Altså, de bliver nemmere at få fremmet, og man ser dem som rigtig ansvarsfulde, fordi nu kan de også passe et barn, så kan de også tage mere på arbejdsmarkedet. Og det er jo positivt. Jeg tror, det er rigtigt, at når man har fået et barn, så kan man lidt mere, end hvis man ikke har. Men jeg tror, der stadig kommer til at være nogle normer ud på de enkelte arbejdspladser i, hvordan vi anser, hvad de sætter folk, også på baggrund af deres køn. Så barsel er et skridt på vejen til ligeløn, men bestemt ikke det eneste. Og du har jo faktisk også været i gang med at forhandle et andet direktiv, lønåbenhedsdirektivet, igennem de senere par år. Og det er jo netop også noget, der skal adressere det her løngab mellem mænd og kvinder. Og det er også et tiltag, som Kvinderådet har været inde over samarbejdet omkring. Men Kira, hvordan tror du, det er nok med de her sådan barsel, åbenhed, eller er der mere, der skal til? Jeg tror desværre stadig, der er meget. Altså, vi forventer, at lønåbenhed kan lukke løngabet. Kommissionen lagde først op til med 5 procentpoint. Jeg tror, det bliver lidt mere, fordi vi har justeret lidt på noget af det. Men det er stadig ikke synderligt meget. Så jeg tror, at der vi skal ind og kigge det, for eksempel på, at vi har et meget kønsopdelt arbejdsmarked. Det er med til at forstærke noget lønulighed. Og så selvom vi har både barsel og lønåbenhed, så er det jo noget, der kommer, hvis vi heldige kommer det min generation til gode, men ellers så generationen, der kommer efter mig. Så alle dem, der er ældre, har jo stadig et lønefterslæb. En pension, der er lavere end deres mandlige partner og kolleger. Og den her barselsstraf, jeg tror, vi skal gøre rigtig meget, hvis vi skal nå at indhente for dem, der allerede er på arbejdsmarkedet og oplever uligeløn. Forhåbentlig bliver det nemmere med dem, der kommer efter. Tak. Og ud over løngabet, så er der jo også en tendens til, at kvinder er langt mindre grad repræsenteret i ledelsespositioner og bestyrelsesposter, særligt i Danmark, men også i rigtig mange af de andre lande. Og det her, det er også på trods af, at kvinder jo generelt har et ret højt uddannelsesniveau, i Danmark i hvert fald. Men Anna, hvordan tænker du, at det her spiller ind, og hvordan spiller det sammen med, at vi har fået en ny øremærket barsel? Kan det også gå ind og gøre noget ved det her område? Ja, det tænker jeg jo helt klart er en del af sådan forhåbningen, og det hænger sammen med løngabet jo på den måde, at lønnen jo tit er højere i sådan toppen af samfundet, så når der er færre kvinder deroppe, så påvirker det selvfølgelig løngabet på en negativ måde, eller løngabet ligesom bliver større. Og når man taler ligesom om, at
at barslen er vigtig, fordi den påvirker ligestillingen i familien, som siver ud i ligestillingen på arbejdsmarkedet, så er det jo fordi, at der ud over selve barslen, så bliver kimen til alt det andet arbejde, der er i familierne og i hjemmet. Det bliver lagt under den lange barsel. Så når mor går derhjemme i lang tid, så er det også hende, der har overblik over, hvad der er i køleskabet, og lige kan sætte en vask over, og lige sådan sørge for, at husholdningen kører. Og de vaner tager familien så med sig, når mor skal tilbage på arbejdsmarkedet. Og det betyder det også ofte, at hende, der henter og bringer, og det er hende, der passer børn, når de er syge. Og det rimer rigtig dårligt på topchef stadig i det her land. Så den sådan langsigtede logik, hvis man kan tale om det, er jo, at de der opgaver bliver delt mere i hjemmet, så der ikke er en gruppe af lønmodtagere, mænd, som er sådan mere attraktive, fordi de kan arbejde mere, fordi de har en kvindelig kæreste, som tager sig af det huslige, men at det arbejde er mere fordelt, så mænd og kvinder ligesom lettere kan søge over i, hvad hedder det, i de stillinger. Ja, og som nogen nok også stadig vil argumentere for i dag, så bunder det her måske også i biologi, og det er derfor, at det er en, ja, en naturlig fordeling. Ja. Altså kønsroller er noget, der faktisk er naturligt. Der er nogen, der skal gøre det derhjemme, der er nogen, der skal gøre det derude, ja, og altså på den måde så er det også dejligt opdelt, ja, og logisk. Det er i hvert fald en nem forklaring, tænker jeg tit. Fordi den forklaring, som jeg abonnerer på, er ligesom noget mere kompleks. Og jeg tror simpelthen ikke på, at det sådan bor inde i mig at støvsuge og vaske tøj bedre end i mænd. Og heller ikke, at det bor mere inde i mænd at være bedre til at rense tagrender, eller hvad det er for nogle huslige opgaver, de ligesom statistisk tager sig mere af og går på arbejde. Jeg tror, det er noget, vi har lært af at vokse op i et samfund, der allerede ser sådan ud. Og der er jo det tit, hvis nogle normer, at de er enormt konserverende, fordi hvis du lever op til dem, hvis du går ligesom gennem livet og opfører dig, som samfundet forventer, at en kvinde skal opføre sig, så bliver du også belønnet for det med alle mulige former for anerkendelse. Men hvis du ikke gør, hvis du vælger noget andet, hvis du vælger som kvinde at tage job i en mandsdomineret branche, eller hvis du vælger ikke at få børn for eksempel, så bliver du straffet for det på alle mulige måder socialt. Så de der normer er enormt konserverende, og så kan jeg godt forstå, at det ligesom kommer til at se ud, som om at det nok er naturligt. Hvad hedder det? Men det tror jeg bare ikke på. Ja. Tak. Og sådan, hvis vi går tilbage til det her med, at der også er en underrepræsentation af kvinder i topledelser, så ud fra sådan et magt- og indflydelsesperspektiv, så er det jo et problem, at der mangler nogen til at sætte nogle retninger i bestyrelserne for de danske virksomheder og andre virksomheder. Men der er jo også en anden ting, at det her mere sådan brede og kønsopdelte arbejdsmarked, som du også lige kort nævnte, som også har en stor del af den lønuhed, vi ser i Danmark. Men Anna, vil du ikke fortælle lidt mere om, hvordan I Kvinderådet arbejder med det? Jo, og det er jo en totalt tricky størrelse at arbejde med, det kønsopdelte arbejdsmarked, fordi den korte forklaring på det er jo, at piger og drenge træffer nogle meget sådan kønsstereotype valg, når de vælger uddannelse. Det kan man jo selvfølgelig ikke lovgive omkring eller bestemme, hvad de skal træffe. Så på den måde kan man sige, at det kønsopdelte arbejdsmarked jo både er en konsekvens af de samfundsnormer, der er, men også i høj grad er med til at opretholde de normer. Og så klistrer der sig ligesom sådan forskellige problemer til den, til den kønsopdeling, som jeg synes er det, man kan arbejde med. Som er for eksempel kvinder, som vælger at arbejde i meget maskuline fag, er i højere risiko for at blive udsat for chikane og diskrimination. Det virker også konserverende, fordi så ender man med at forlade det fag, fordi arbejdsmiljøet er for dårligt, og så har vi igen et super kønsopdelt arbejdsmarked. Og så det problem, som Kira også har talt om, at lønnen er lavere i de fag, hvor der historisk har arbejdet mange kvinder. Så fordi vi fordeler os på den måde, vi gør på arbejdsmarkedet, så er det også med til at opretholde en økonomisk ulighed mellem køn. Og jeg synes meget, det er de to ting, man ligesom politisk kan arbejde med, altså med lønspørgsmålet og så med arbejdsmiljøspørgsmålet. Altså, sørge for at skabe nogle arbejdspladser, hvor alle køn og alle mennesker ligesom føler sig velkomne. Ikke? Sammen gælder jo i bestyrelseslokalerne. Ja. Ja. Er det noget, I tænker, man kan, åbent spørgsmål til begge to, at man kan komme udenom politisk igennem regler og lovgivning? Er det noget, der vil kræve? Er det noget, der er gangbart i det politiske miljø? Kan du måske svare på det? Ja, altså man har jo kigget på det lidt med kvoter i bestyrelser, ikke, som jo er regler. Jeg tror, Anna har ret i, at det er svært sådan at lovgive specifikt om normer. Altså, for jeg tænker heller ikke, at vi skal ind og sige til børnehavepædagogen, at nu skal du lige få drengene til at lege med dukker, og pigerne til at lege klatre i træer. Men jeg tror også godt, vi kan kigge på,
mere, hvordan vi kan gøre det også lovgivningsmæssigt. Altså arbejdsmiljø, det er jo et sted, hvor vi også godt kan lave lovgivninger. Når man forhandler overenskomst, så kan man tage barsel med, hvis det er et mandsdomineret arbejdsmarked. Og så er der jo faktisk altså, der er jo en del, der gør noget, især i sådan STEM-fagene, naturvidenskabelige og tekniske, hvor de forsøger virkelig at få kvinder ind, både ved at vise rollemodeller, noget så simpelt som det. Brains og anderledes. Og ved at sørge for, at for eksempel kodning kommer ned i de små skoler, så alle bliver eksponeret for det. Klart. Og nu har vi jo snakket en del om kvinders underrepræsentation i samfundets top, og dermed også mænds overrepræsentation her. Men hvad med overrepræsentation af mænd i samfundets bund, på den måde set, at man også har flere mænd i hård kriminalitet i fængslerne? Der er også en større selvmordsrate for mænd. Hvorfor er det ikke lige så vigtigt ligestillingsspørgsmål? Og hvordan kan det være, at det måske ikke er noget, der har vundet lige så stort indpas på ligestillingsdagsordenen? Vil du fortælle lidt om det, måske? Ja, jeg synes bestemt, det er lige så vigtigt. Og jeg tror, man kommer nogle gange til at sige, at vi skal kun tale om kvinder på bunden eller mænd på bunden, og vi skal ikke tale om kvoter. Og det tror jeg, man skal passe på med. Altså, vi kan godt adressere ligestilling på alle mulige parametre. Hvorfor det ikke er blevet talt om, det jeg tror måske, fordi at vi også har manglet de stemmer. Altså, at de ikke har været en del af ligestillingsbevægelsen lige så meget. Og det er jo nemmere også at tale om noget, der er velkendt for en selv. Det er klart nemmere at tale for mig om at være kvinde i politik, end om at være så meget andet. Men det er helt bestemt vigtigt, og jeg tror, det er også blandt andet skyldes for eksempel sådan noget med selvmord, at vi i meget lille grad tillader, at altså normmæssigt, at mænd må tale om deres følelser og kan have det svært og sådan noget. Så vi er heller ikke rigtig for sat rammerne gennem livet for, at vi kan forebygge nogle af de her rigtig, rigtig dårlige statistikker. Det giver rigtig god mening. Og det er jo også tydeligt, at der har været en masse eksempler i dag på, at EU har været en ret stor drivkraft i denne her udvikling gennem direktiver på forskellige områder, der er blevet nævnt i dag. Jeg tænkte på, om du, Anna, ikke kunne fortælle lidt om, hvad du tænker skal drive fremtidens ligestillingsspørgsmål. Er det fortsat EU igennem direktiver? Er det skiftende danske regeringer, der også har overbudt lidt på nogle af de barselsregler, der har været i EU? Eller er det civilsamfundet, og hvilken rolle har individet selv? Altså, jeg tænker jo, at det ville være godt, hvis man tog ansvar på alle de der niveauer, og jeg går jo ikke kun op i ligestilling og kvinders rettigheder i Danmark. Jeg synes, det er vigtigt, at kvinders rettigheder alle steder i verden er rigtig vigtige, og der er ikke ligestilling nogen steder i verden, så der er ligesom, det er relevant overalt. Hvad hedder det? Og jeg kunne da godt ønske mig, at vi var bedre til det selv i Danmark. Hvad hedder det? Men det er vi bare ikke, selvom at vi tror det. Folk tror tit, at nu kommer EU og skal bestemme det der med ligestilling igen. Kan vi godt finde ud af det selv? Det kan vi ikke. Mm. Altså al vores ligestillingslovgivning, vores ligelønslov, vores antidiskriminationslov kommer fra EU. Der er lidt sådan et glitch i sådan den danske sådan selvopfattelse på det her punkt. Og der skal vi gøre os lidt mere umage, hvis vi vil bære ansvaret selv. Og indtil da er jeg sådan set fint tilfreds med, at direktiverne kommer fra EU. Hvad hedder det, måske bortset nogle gange fra sådan et tidsperspektiv, som godt kan være sådan lidt langt, der er nogle implementeringsprocesser og alt sådan noget, men ja. Så giver det også mening at spørge dig lige her til sidst. Hvordan tænker du, at fremtidens ligestillingspolitik skal udvikle sig? Hvad er det for nogle temaer, der skal sættes på dagsordenen? Ja, altså, jeg er meget enig med Annes analyser. Det er jo også, hvis man er træt af, at EU kommer og blander sig, så må man jo ligesom gøre det selv. Fordi vi går jo ikke ind og laver lovgivning, hvis vi kan se, at det bare fungerer perfekt. Så det er jo fordi, vi har nogle principper om ligestilling i traktaterne, og det er en del af EU's værdier, at vi gør det, når landene ikke selv kan gøre det. Jeg tror, de fleste af os hellere ville være foruden. Men jeg tror, at det, vi skal kigge ind i, det er stadig at kigge på, ja, på lønspørgsmålet. Så ser vi også stadig en del sådan vold mod kvinder og kønsbaseret vold, som vi kigger lidt ind nu. Og så er der hele LGBT-spørgsmålet, som er også en del af ligestillingskampen, som er noget af det nye, vi kigger ind i fra europæisk side. Ja, og ved du hvad, tak for de gode svar. Det er et emne, jeg tror, vi kunne snakke meget længere tid om. Det er så bredt og så vigtigt, at det tror jeg, vi kunne snakke om for evigt, og noget, vi også skal snakke mere om de næste par år, forhåbentlig. Men tusind tak for jeres gode svar, og tak fordi I kom. Selv tak. Det var alt for Kærlighed over alle grænser for denne gang. Tak fordi I så med.